samler vi så alle børnene til en omgang nøglehul. Nøglehul går ud på, at alle børnene har en bold hver, og de dribler rundt i et afgrænset område. Hver barn forsøger at slå de andre spillers bold ud af banen. Lige så snart bolden er ude af banen, er vedkommende død. Go! Angreb hinanden! Hvis man mister sin bold, kan man være med i spillet igen ved at løbe ned i den anden ende og score. Ned og score ned i den anden ende! En anden variation kan være, at når ens banemand mister sin bold, er man med igen. Afsted, Magnus og Anders!